Hej alle sammen. Jeg befinder mig stadig fortsat herhjemme. Håret er ulet. Jeg har ikke været bad i dag, men det skal jeg senere. Jeg er stadig syg. Jeg har influenza, så det er ikke til at vide, hvad det egentlig skyldes, men der er ikke nogen tvivl om, at det her, det er spike-proteiner. Det er fucking spike-proteiner. Og den her omikron-variant, som ja, det er en mildere formen en influenza egentlig er årligt for folk. Men det er stadig noget, som jeg er blevet ramt af, og spike-proteinerne fra vaccinerne, de her dødsprøjter her, der smitter af helvede til mod os uvaccinerede med et naturligt immunforsvar. Det er altså virkelig omsiggribende. Det er virkelig skadeligt og sundhedsskadeligt for os, der ikke er vaccineret, og som ikke skal vaccineres. Eller det er jo ikke en vaccine. Lad os nu bare kalde det en dødsprøjte, fordi det er lige præcis, hvad det er. Det er lige nøjagtigt den rigtige beskrivelse. Fordi, ja, jeg ville rigtig gerne have været med i Mindelunden i dag, men det kommer jeg nok ikke. Det gør jeg ikke. Jeg kommer ikke med derud. Men jeg ønsker jer alle sammen en rigtig god dag derude ved Hellerup, ude på Tuborgvej, fordi vi ved, at i 1940'erne, der var der rigtig mange danske mænd og kvinder, navnlig mænd, som blev skudt ud i Mindelunden, og som kæmpede indædt mod Gestapo og den nazistiske værnemagt, altså værnemagten, som besatte Danmark og de øvrige lande. De overtog det meste af Europa. Denne gang her er det covidismen. Ja, jeg siger covidismen. Denne gang her er det altså under dække af en falsk sygdom, så bruger man det her som et dødsensbringende våben, og for at have en undskyldning for at fratage borgerne deres helt almindelige frihedsrettigheder og muligheder for at færdes og leve som et frit menneske. Men vi er suveræne. Vi er suveræne. Du er suveræn. Jeg er suveræn. Vi er alle sammen vores egen ejermænd, eller vi er alle sammen. Vi bestemmer alle sammen over vores egen person og krop og vores tilværelse. Det gør vi altså. Det er der ikke nogen andre, der kan fratage os. Vores helt grundlovssikrede rettigheder kan man ikke tage væk fra os. Man kan heller ikke fjerne vores patientrettigheder eller nægte os lægehjælp. Fifle med smittetal og sætte kurven lidt højere, når man lige pludselig gerne vil skræmme borgerne lidt mere. Og så at folk stadig skal gå med maske, selvom de har fået dødsprøjten, og de lukker ned igen. Og Mette Frederiksen forsøger at smadre julen sammen med Løgnegaard og Brostrøm. Altså, hvad fanden er det her for noget? Derudover så ved jeg, at på lørdag, der er der arrangement, som jeg glæder mig meget stærkt til. Jeg ser meget frem til at se, hvad det går ud på, når Men in Black de starter inde ved Slotsholmen. Fordi at Men in Black de samler ligesom folk i JFK og Men in Black til en kæmpe stor demonstration for vores alle sammen frihedsrettighederne, for nej til vaccinetvang, nej til at fortsætte med den her accept, det her samtykke, som vi ikke Vi samtykker ikke til det her pis. Og så var det, jeg gerne ville sige noget, der var meget interessant. Der er også det arrangement, jeg heller ikke kan nå med til i morgen. Det her ude ved Jonstrup-lejren, ude ved Jonstrups hovedvej, lige efter skoven, hvor det er JFK, de holder en stor demonstration imod de her isolationsfaciliteter. Det betyder, at det er karantæneforhold, hvor det er, de er villige til at sætte vaccinerede som uvaccinerede ind, især os, der ikke er vaccineret. De har tænkt sig at spærre sig inde på ubestemt tid. Og hvis ikke at det her, det er gulaglejre og nazikamre, altså gaskamre og arbejdslejre, så ved jeg fandme ikke, hvad det er. Det er det. Det er der ikke nogen tvivl om. Det her, det er i så meget grundlovsmæssig strid, og det er imod alle vores deklarationer og det er imod alle vores rettigheder. Det er imod al menneskelig fornuft og medmenneskelighed, det her. Og de får bare lov til at fortsætte. Nu håber jeg snart på emergency broadcasting, at vi snart bliver befriet, og snart, at om det er Trump eller White House eller The Alien Invasion, hvem det end måtte være. Jeg håber meget, at vi får vores frihedsrettigheder tilbage, og vi kommer til at være et land uden regering, uden dommer, uden politistyrker, uden skolelærer, uden lægehus og lægevæsen. Og vi ikke har noget kongehus eller frimurerstabel, og at vi ikke har alle de her interesseorganisationer, som ligesom kan lukrere på vaccinefabrikanter og allopatisk medicin, som skader mennesker i forvejen. Forbryderne har jo fraskrevet sig retten til, der er ikke nogen NOA, altså Notice of Liability, der er ikke nogen ankestyrelse, der er ikke noget klagenævn, hvordan vi kan gå hen og sige,
jeg eller mit barn er blevet udsat for det og det, og den her vaccine har påført os det og det. Det kan vi ikke sige. Og det er så infamt det her. Hvor meget skal vi finde os i? Men jeg vil godt have lov til at sige, at jeg tror virkelig, hvis ikke man har fået lov til at få smadret sin verden indvendigt, fået ændret sit livssyn, sin verdensforestilling, og hvis ikke man har fået ændret sit syn på verden, og er vågnet gevaldigt op i det her danske land, og fundet ud af, at velfærdsstaten, lille Danmark, den er socialdemokratiske velfærdsstat, den beskytter ikke dig. Forbryderne beskytter sig selv imod befolkningen. Det er det, det handler om. Det handler om penge, det handler om titler, det handler om magt, det handler om at få udryddet borgerne hurtigst muligt, fordi vi er en trussel, vi er en torn i øjet. Alt det fredelige og alt det selvtænkende og kærlige, kreative, alle de frie individer, de er en torn i øjet på dem, på de frimurer, der er solgt af sjæl til helvedes hersker. Og danskerne tror jo på, at den gode mand, at Jesus Kristus er han. Der er ikke nogen, der ved, at djævlen han er Jesus i forklædning. Djævlen han er den gode i forklædning. Og det skal bare afsløres, det skal frem i lyset, det her, alt skal belyses. Fordi det andet kan vi ikke leve med. Jeg kan ikke leve i sådan et land, der er lukket ned, og hvor børnene får smadret deres jul, og hvor vi bliver ødelagt i krop og i sjæl, også psykisk påvirket af det her. Det her, det er simpelthen, det er så voldsomt, og så, ja, overvældende. Det er virkelig, altså en sensation, det her. Og så vil jeg selvfølgelig sige, hvis ikke at du har oplevet et kæmpe nederlag, hvis ikke du har oplevet at mærke andres smerte, hvis ikke du kan sanse intuition, menneskescanning, altså hvis ikke du kan se igennem bedraget, eller se igennem, hvad er rigtigt, hvad er forkert, hvad er det gode, hvad er det onde. Hvis ikke du kan kende dine egne værdier, hvis ikke du har noget selvrespekt, en integritet, jamen altså, så har du selv skrevet under på, at djævlen af herskeren må komme ind i din egen krop, og det er det mest dyrebare. Jeg synes virkelig ikke, at det er klædeligt, at vi ikke må bestemme over vores egen krop, og at det er djævlen, der skal bo i vores krop, og styre os som en, ja, som om vi er en remote, en fjernbetjening. Det er så groft, det her, der foregår mod os. Og derfor er jeg så glad for, at der er så mange arrangementer her. Det handler ikke om juletid. Det handler om juletiden, den er erstattet af lysets arbejde, frihedskamp og frihedsfest, vil jeg næsten hellere sige. Vi må snart fejre, at vi har vundet. Vi skal snart fejre, at vi har vundet. Men det er lidt svært, når emergency broadcast, når tv-stationerne ikke er gået ned, når vores telefoner ikke er gået i sort, så der kun vises de her 15 udsendelser, eller hvor mange det nu er, hvor de fortæller om alle afsløringerne, også før corona. De fortæller om, at de har pisset og løjet for os. De har bedraget os i så mange år. De har bedraget os siden romerriget, siden grækernes tid, altså med de græske bystater, ikke? De har pisset borgerne op og ned af ryggen og forsøgt at dræbe os. Hver eneste år har de prøvet at gøre det, fordi de virkelig er misundelige på lyset. De er misundelige på den endegyldige sandhed, eller den findes ikke, men de er misundelige på alle de brudstykker af sandhederne, som vi ønsker at komme frem med, og meningsudveksling, og den frie debat, og glade mennesker osv. De kan ikke tåle det, og derfor er det lyset, de skal ramme sig af. Det er sandhederne, der vil knække eliten, kasarerne, frimurerstablen, lægehusene, altså det er det, der vil knække dem, og dommerne og politistyrkerne, som alle sammen er på coke og så videre, altså det er umennesker, de har ingen empati, eller medforståelse over for deres borgere, det har de bare ikke. Der er så få af dem, der har det, så ja, det kan sgu starte være lige meget. Og folk bliver altså syge i det her system her, folk knækker i det system, folk dør i det her system, ligesom når de skal i jobforvaltning og jobformidling. Det er fuldstændig vanvittigt, det der foregår. Og jeg bliver meget berørt af det. Jeg ved ikke, om I kan se, jeg har meget blanke øjne. Og det er ikke kun, fordi jeg er syg. Det er, fordi jeg er et følelsesmenneske. Men jeg har prøvet at få smadret min verdensforestilling indvendigt og udvendigt. Jeg er blevet nægtet kærlighed. Jeg er blevet nægtet at møde en eller anden udkårende, en samlever. Jeg er blevet nægtet førhen venskaber, jeg er blevet pisset på, jeg har mistet min tillid til folk dengang. Jeg fik den igen her, da jeg mødte de fantastiske frihedskæmper, skønne mennesker, frie mennesker. Det er så fantastisk at møde frihedskæmper fra hele landet. Og vi er mange nu. Vi er også mange i vores andre europæiske lande, vores venner i de andre frihedsorganisationer. Så det er så rigtig godt. Der foregår rigtig mange ting. Forleden dag var det Polen, jeg har også set videoer fra Holland, og vi er alle sammen enige om, at The Great Reset, det skal og må afsløres og stoppes. The Great Reset,
det skal en gang, det skal forpures, det skal smadres, for vi skal ikke finde os i at blive depopulated, og vi skal indberette vaccineskader og en mulig pisse lort. Folk bliver pisse syge af det her, både de vaccinerede og de uvaccinerede. Det er fandme ikke klædeligt. Hvad vil jeg sige her til sidst? Jeg har fået smadret mange af mine forhold, og jeg er blevet... når man er lysarbejder, så er der rigtig mange vampyrånde, altså der er rigtig mange blodsugere, som gerne vil drage fordel af dine styrker, ligesom med mine styrker. Det skal de ikke have lov til. Man skal aldrig give mere af sig selv, end det man orker, eller det man kan overkomme, altså det overskud man har af sig selv. Man skal aldrig give mere af sig selv, end det man magter. Aldrig. Fordi gør man først det, så kan folk, ligesom eliten, folk der har fået vaccinen, de minder om eliten og TV2's redaktion. De minder om forbryderne selv. Og derfor så, så er det bare vigtigt at påpege, at du skal ikke give ud af dit arvesølv. Du skal ikke give noget af dit boost, du skal ikke give noget af din glæde og dit overskud. Det skal du ikke, med mindre at du accepterer det. For ellers så tager folk det fra dig, og så skal du bruge helvedes mange dage på at komme der igen. Og det er også derfor, at familie og venner ikke lytter. Folk, der har elsket hinanden, folk, der har været trofaste sammen, og har haft så mange minder og oplevelser. Familieforhold er blevet smadret på grund af det her, fordi at mange elsker systemet, og de elsker at blive voldtaget og myrdet, og de har det her Stockholm-syndrom i sig, som siger, nej, vi skal bare gøre, som eliten siger. De forbryder, der er pisset på jer i overvis, lige pludselig tror I på dem, ligesom dit eget lægehus. Hvorfor fanden tror I på dem? Hvorfor tror du på, at de skolelærer, der fortæller dine børn noget, at det skulle være sandheden, den fuldbyrdede sandhed? Det er det jo ikke. Så jeg glæder mig meget til på lørdag. Der er mange arrangementer i vente. Det her, det handler om alt andet end juletid, og nu falder julesneen ved. Det her, det er meget andet end det. Så rigtig god torsdag derude. Jeg vil få slappet af i dag, og jeg har lige drukket en kop te her, så jeg håber virkelig, at jeg kan få restitueret, og at min krop kan komme sig efter det her. Nu skal jeg virkelig slappe af.